Inden du forflytter en borger, er det vigtigt at vurdere borgeren for at undgå, at borger og hjælper kommer til skade. Når borgeren står op, er der nogle forudsætninger hos hende, der skal være opfyldt, før vi kan bede hende om at trippe rundt. Trippe rundt-funktionen kan udfordre mange ældres balance. Kan du løfte dit højre ben? Indledningsvis kan du bede borgeren om at tage et skridt til siden og løfte fødderne. Det giver et indtryk af, om borgeren har tilstrækkelig styrke over hoften og balance nok til, at du kan bede hende trippe rundt. Mange ældre borgere kan have behov for et gangredskab som stok eller rollator som støtte. Så vurderer jeg det rigtig sikkert for dig at komme over og sidde. Så du tripper bare lige så stille. Det er vigtigt at være opmærksom på borgerens velbefindende. Er hun overmodig, angst eller på anden måde påvirket af situationen? Hvis ikke borgeren kan trippe rundt, skal der vælges en anden forflytningsmetode, f.eks. med en forflytningsplatform eller lav forflytning med glidebræt.